YouTube. Prøv lige at se alt det her slik. I dag skal vi lave et kunstværk med det. Og ved du hvad? Altså, jeg tror, jeg er bange for, at du måske får huller i tænderne, bare at se den her video. Lad os komme i gang med at være kreative. Jeg tror, der er måske næsten 10 kilo slik her. Mark, stop! Ja, Mark, vågn lige op. Nej. Vi skal ikke spise det her slik. Mark, stop! Det er mit slik! Jeg er slikkunstner. Det er det, jeg er allermest populær for på YouTube. Alle, der ser med nu, de har set den anden video, vi lavede, hvor jeg lavede Pikachu slik. Men i dag, der har jeg endnu mere slik. Så kan du da også godt dele lidt af det ud. Mark, okay, så tag, du må få et stykke. Du må få det her. Det er ikke den, jeg vil have. Nej. Mark, du vil sikkert have præcis det stykke. Nej, Mark! Hvis jeg mangler et stykke brun slik til sidst i den her video, og det er fordi, du har spist det, så flyner jeg. Men altså, prøv at se, jeg har de her tre forskellige lærreder. Og min tanke var, om man måske kunne lave et kæmpestort slikkunstværk, hvor jeg så sætter lærrederne sammen til et stort maleri. Jeg ved ikke lige helt, hvad vi skal lave, og det tror jeg er det vigtigste, at vi lige finder ud af, inden vi bare går i gang. Så lad os lige skitse lidt nogle sjove idéer. Så jeg har lige taget noget papir, og herover har jeg alle mine tegnegrej og mit penalhus. Så jeg tror simpelthen faktisk bare lige det, jeg gør, det er, at jeg laver nogle hurtige små firkanter, og så kan jeg lave nogle bitte små skitser ind i firkanterne, for ligesom at finde ud af, hvad det er, jeg skal male med slik. Holy moly, der er mange måder, man kan sætte de lærreder sammen på. Det er jo næsten umuligt. Okay, jeg prøver at tegne, så ser jeg, hvad jeg bedst kan lide. Okay, jeg har fået lavet nogle forskellige skitser her. Det her, det er sådan et landskab, og så tænker jeg, det kunne være nat på den ene, og dag på den anden, og morgen på den første. Og her har jeg lavet sådan en gren, der strækker sig, og så kunne der sidde nogle forskellige farverige fugle på. Her er det en racerbil, der kører hurtigt. Et ansigt, og her har jeg lavet en giraf, og det her er en drage. Måske kunne det være en regnbuedrage, så den kunne have forskellige farver ned ad halsen, sådan lidt som om den var stribet, men i forskellige slags slik. Mark, du skal vælge to, du bedst kan lide. Giraffen, fuglene, dragen og racerbilen. Mark, vi kan kun vælge to. Ja, vi kan ikke bruge Marks idéer til noget. Jeg synes, at fordi slikket har så mange flotte farver, så kunne jeg vildt godt tænke mig at lave noget med farver. Og jeg synes, jeg havde en god farveidé med fuglene og en god farveidé med dragen. Slå med en terning. Jeg slår med et stykke slik. Hvis skelet ansigtet vender opad, så bliver det dragen, og hvis skelet ansigtet vender nedad, så bliver det fuglene. Vi skal lave et kunstværk af en drage af slik. Hvis du nu ikke lige har 10 kilo slik derhjemme, så kan man jo altså godt lave kunstværker af alt muligt andet skøre ting, som måske man ikke helt har lyst til at spise. For eksempel så kunne man måske bruge farverig pap, som man klipper ud fra alle mulige gamle blade og bøger og magasiner. Så problemet ved at lave kunst af slik, det er, at man kan ikke rigtig hænge det op særlig længe, fordi Mark han spiser det. Du har sagt, at det må jeg gerne. Mark, du skal ikke spise det, fordi vi putter lim bagpå. Okay, se, sådan her skal kunstværket være. To lærreder, der hænger sammen. Altså, vi kan lave et stykke af gangen. Jeg lægger det ene lærred væk og laver... Oj, nej! Det her var ved at falde på gulvet, Mark. Nej, så du sagde, at hvis du manglede et brunt stykke slik, så var det min skyld. Ja, så var det din skyld, for jeg har ikke spist noget. Jeg har ikke noget slik i munden. Vi skal have lavet vores tegning. Nogle streger på et lærred, som vi kan bruge til at klistre alt slikket på. Åh, det er svært at snakke, når man har slik i munden. Det, jeg gør allerførst lige nu, det er faktisk, at jeg lige laver sådan nogle streger. Jeg prøver at ramme min tegning ind, så jeg siger, jamen, jeg vil helst ikke have hovedet længere op end her, og jeg vil helst ikke have snuden længere ud end her. Og så prøver jeg ellers bare at lave min skitse. Og jeg prøver i virkeligheden ikke at lave alt for mange detaljer, fordi jeg har prøvet at lave et slikmaleri før, og man kan ikke lave sådan sygt mange detaljer. Okay, jeg prøver lidt at lave sådan et drage, der er lidt inspireret af sådan en kinesisk drage, som er i virkeligheden lidt mere slange, firben-agtig. Men den har også nogle ben, sådan nogle ørneklør. Og tit, når man ser sådan nogle kinesiske drager, så er de sådan helt viklet rundt om sig selv, og så har de ligesom sådan en klo fremme. Det var lidt det, jeg prøvede at se, om jeg måske kan lave herovre. Jeg ved ikke, hvor nemt I kan se skitsen, men altså det, jeg har gjort nu, er, at jeg har tegnet en drage. Jeg har kigget lidt på nogle billeder på Google, som jeg kunne blive inspireret af. Og det må man jo gerne. Og nu kommer vi i virkeligheden til alt det sjove og svære. Og det er, at vi skal lime et stykke slik på ad gangen, så vi har fyldt hele lærredet ud. Og mens vi limer slikket på, så skal vi i virkeligheden bygge tegningen og sætte alle stykkerne sammen, så det giver mening. Og jeg bliver bare nødt til at gå i gang, så kan I se, hvordan det hele fungerer. Jeg er faktisk en lille bitte smule nervøs, fordi sidste gang vi lavede Pikachu, det blev godt, men altså, det var også mega svært. Jeg har en hel masse slik her, og så har jeg en varm limpistol. Og den her limpistol, det er altså virkelig mit eneste redskab til at få de her lækre slikting til at blive siddende på lærredet. Jeg tager noget lim, putter på der, og så limer jeg. Okay, sådan der. Første stykke slik er limet på 1 af 1000.
Det, som jeg i virkeligheden er i gang med at lave, er en slik mosaik. Og en mosaik er, når man tager en hel masse forskellige små keramikstykker, glasstykker, små stykker papir, og så klister man, limer man dem sammen til at lave et kunstværk. Og nu ligner det jo ikke rigtig noget endnu, men altså, jeg prøver ligesom at lægge alt slikket, så farverne er forskellige og ser flotte ud, samtidig med, at de dækker så meget som muligt. Og lige nu er der ikke noget slik, der er faldet af endnu. Vi krydser fingre for, at det holder hele vejen igennem. Nu har jeg altså fået lavet de blå farver. Jeg har virkelig gjort mig umage i at tænke over, hvor jeg placerede det forskellige slik, så der ikke kom nogen hvide huller i min mosaik. Nu tror jeg altså, det er på tide, at vi kommer i gang med at lave ansigtet her. Fordi jeg tror sort til næsen og øjnene, og så... det der tror jeg kan være meget godt. Altså lige nu, der prøver jeg bare lige at lege med de forskellige stykker slik, fordi nogle af dem ligner jo nogle ting. Vi starter her ved næsen, så ser vi, hvad vi kan finde på. Det er virkelig meget surt slik, så mine fingre de er sådan helt klistrede og fulde af sukker. Jeg har lige kørt mit bord lidt ned, fordi så kan jeg kigge på min tegning ovenfra. Og det er altså ret godt, når man skal lave kunst, at man lige kan komme lidt væk fra sit kunstværk og kigge på det på afstand. Fordi det er jo faktisk sådan, folk skal se det, når de ser det på et galleri. Der står folk jo ikke sådan her. Ej, hvor er det bare flot. Eller det ved jeg ikke, det gør Mark, tror jeg. Men jeg gør ikke. Løsningen til øjet? Ja, måske. Altså, jeg har i hvert fald nogle ret gode idéer. Jeg skal bare lige have dem testet fuldstændig igennem. Jeg tror, at den her kysmund, den skal blive til et øje. Ved du hvad, jeg tror faktisk lige, vi skal have kameraet op igen. Noget timelapse, og så prøver jeg lige at få lavet hele toppen af hovedet færdigt med grønt, så vi kan se, hvordan det bliver. Laksen, jeg bliver... ikke spise det hele. Nej, men jeg skal bruge det her lille stykke hernede, så jeg bliver nødt til at lige bide det over. Jeg tror faktisk også, at jeg lige skal bruge et stykke af den her. Jeg skal også bruge et stykke af den her. Åh, den er god, den her. Altså, der sker jo det... Åh, den er tung! Der er også et par kilo slik på efterhånden. Altså, der sker jo det, at jeg ikke har mere plads. Jeg bliver nødt til at gå i gang med det næste nu, tror jeg, for at få flere farver på. Men jeg mangler også maven, og jeg mangler nogle pigge på ryggen og hånden, og jeg mangler også... ved du hvad jeg har glemt? Jeg havde tænkt, sådan nogle kinesiske drager, de har tit sådan nogle lange knorhår. Så jeg tænkte, man kunne bruge de her lange, spaghetti-agtige sur slik. Så prøv at se her, Mark, så kunne jeg lægge dem på her. Nogle gange så er jeg altså helt vildt genial, det må jeg bare sige. Sådan der. Wow! Når man er helt tæt på det her maleri, så synes jeg ikke sådan... Altså, så er der nogle ting, der er svære at se, men hvis man sådan lige klemmer øjnene sammen, begynder det altså at se meget drageagtigt ud. Hvis du nu godt kunne tænke dig at lave dit eget dragemaleri derhjemme, så kan du jo altså godt købe noget fredagsslik, og så prøve at sidde og lege med det og lave en mosaik, bare i lille form, og så kan du spise det bagefter. Mens jeg lige husker at sige det, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I ser med på min kanal, og tusind tak til alle jer, der er subscribed til min YouTube-kanal, og som liker og kommenterer mine videoer. Det gør mig mega glad, og det hjælper min YouTube-kanal med at blive endnu større, og lad os så få lavet noget mere slik. Cut. Er det ikke fedt? Det er jo en regnbue slikdrage. Jeg er ved at ikke at have særlig meget tilbage. Den her gule er næsten tom, og det er ikke fordi den har stået tæt på mark. Det er faktisk fordi det hele er blevet limet på her. Jeg har rimelig meget blå og grøn tilbage, og jeg har også en del af det brune, men jeg mangler også hele maven på dragen. Der er to ben, og der er en ryg. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal gøre med baggrunden, fordi sidste gang, der dækkede jeg det hele med slik, men jeg tror altså ikke, der er slik nok. En anden ting, der er sket, er, at jeg er virkelig begyndt at få det tommelfingeren af at klikke på den her limpistol. Så jeg tror lige, jeg prøver at bruge den anden hånd. Jeg tror, jeg starter med maven her på dragen, og den havde jeg egentlig tænkt mig skulle være lyserød. Så jeg tænkte, jeg vil bruge nogle af alle de her lyserøde spejlæg. Du kan ikke spise det. Jeg spiser det ikke, det skal på lige her. Det her må da være det største madkunstværk, du nogensinde har lavet. Jeg tror, det er det største, nogen nogensinde har lavet. Har du nogensinde set nogen andre lave kunstværk af slik, Mark? Hvis der er
10 kilo her. Altså 10 kilo slik? 10 kilo slik. Ja, det tror jeg da. Ja. Så har der købt for over 1000 kroner. Har jeg købt for 1000 kroner slik? Ja. Så skal I altså lige like den her video. Og I skal subscribe, hvis I ikke allerede er subscribet. Det er altså meget, meget, meget slik. Det er altså rigtig meget slik, det vil jeg sige. Jeg laver en dragarm. En blå dragarm. Ja. Det er fordi, jeg tænker, det ser flottere ud, at vi blander farverne lidt. I virkeligheden vil jeg næsten ønske, at jeg havde lavet den her drage med papir i stedet for, fordi så kunne jeg godt hænge den op. Ej, du kan da godt hænge den op. Ej, Mark, der kommer til at lugte helt vildt meget af den gamle sur slik. Ej, er sød, syrlig, sej slik. Den kan hænge hjemme med dig, Mark. Det tror jeg godt, den kan. Så kommer du til at gå sådan her. Og gå og spise det. Den her drage er næsten færdig. Det eneste, jeg lige mangler, er, at jeg synes, den skal have sådan nogle takker på ryggen. Så derfor så har jeg fundet noget af det slik, som sådan ser lidt sådan spidst ud. Faktisk har jeg klippet det over med en saks. Så jeg tænkte, der kunne være spikes her på den her, sådan ned af det blå. Sådan der. Så skal vi bare lige have den limet på. Og jeg er totalt op at køre over, hvor fedt det er blevet. Sidste stykke slik. Den er færdig! Skal vi lige lægge den ud på gulvet, så man virkelig kan se den? Åh, den er tung. Den vejer altså en del kilo. Sådan der. Og sådan der. What? Den er stor, Lakse. Den er sindssyg. Det er faktisk første gang, jeg lige kommer så langt væk fra den og ser den på afstand. Altså, den kan næsten ikke blive større. Altså, jo, Mark. Det kan da godt. Jeg har lidt lyst til at tage endnu et lærred her, ikke? Så bare fortsætte ned, så man kunne have halen med. Mark, det gør vi lige. Vi laver ikke mere. Vi laver en endnu større. Jo, vi har stadig slik tilbage. Lakse. Hvad? Jeg skal på skiferie nu. Jeg havde sagt, at jeg skal gå nu. Nu? Ja, du har sagt, at vi blev færdige med den nu. Ej, Mark. Ja, det kan jeg ikke nå, Lakse. Tag på skiferie. Jeg kan bare lave det selv så. Mark, så må du komme tilbage en anden dag og filme, når det er færdigt. Several days later. Så er vi tilbage igen. Okay. Lad os komme i gang. Så hvor er Mark? Hvis han er taget på skiferie, jeg ringer til FaceTime. Hej Mark, hvor er du henne? Hej Lakse. Ja, hvor er du henne, Mark? Jeg er på skiferie. Det var det, jeg sagde. Nej, du skal komme hjem. Vi skal filme den video færdig. Hjem? Det kan jeg ikke. Jeg er i Norge. I Norge? Altså, der er ikke særlig langt til Norge. Jamen, ja, okay. Jamen, jeg tager bussen nu. Ja. Eller jeg tager lige hjem, så tager jeg bussen med det samme. Så kommer jeg lige om lidt. Okay, vi ses. Hej hej, og jeg spiser også slikket, før du kommer tilbage, hvis jeg vil se, hva? Så finder jeg lige en stol og går i gang selv. 8 hours later. Sådan der, det sidste stykke slik. Mark, pas på, alt pynten falder ned. Mark, hvad laver du? Hvorfor har du skitøj på? Jamen, jeg kommer over lige fra skiferie, Lasse. Mark, tæt over. Går du over bag kameraet? Jeg er faktisk klar. Jeg har lavet et kæmpe stort slikkunstværk, og YouTube er så spændt på at se, hvordan det ser ud. Og jeg har lavet det helt selv, Mark. Helt selv, uden nogen hjælp fra dig. Det her er det sidste stykke. Men skal vi ikke lige prøve at sætte alle kunstværkerne sammen til et stort slikkunstværk? Wow, den er blevet stor. Det er jo altså næsten højere end mig, det her kunstværk. Og prøv lige at se alle de forskellige farver og former og teksturer i slikket. Altså, det er jo virkelig farverigt. Det er jo som at se på en regnbue lavet af sukker. Jeg er faktisk helt overrasket over, hvor sindssygt fedt det ser ud. Wow! Nøj, man bliver altså både lækker sulten, og samtidig får man det sådan helt dejligt inde i kroppen, ligesom når man ser en rigtig regnbue. Men også lidt sulten. Jeg har lige taget en tredjedel af kunstværket med op. Det her er mere eller mindre så meget, jeg har tilbage. Men det er også fordi, Mark han har spist rigtig meget af det. Nej, det har jeg ikke. Jo, du har, Mark. Jeg har set, du har gået og guffet hele tiden. Men YouTube, man kan godt lave et større slikkunstværk. Så hvis den her video får mere end 10.000 likes, så laver vi et slikkunstværk, der er endnu større end det, vi har lavet i den her video. Så smid lige et like på videoen, og husk at subscribe til min kanal, hvis du ikke allerede er subscribet. Du kan også nede i beskrivelsen finde min Instagram, TikTok. Du kan også finde Marks Instagram-profil. Så kan du følge os der, hvis du bare elsker alt det, vi laver hele tiden. Du klik på skærmen lige nu, hvis du vil se en af mig og Marks andre videoer. Du klik her eller her, og så ses vi bare i næste uge. Hej! Det er vildt godt, det er slik.